Halløj og velkommen til den her video, hvor vi skal ud på gedefiskeri. I dag der er det noget solofiskeri, så det er kun mig. Og så jeg skal bare lige se, om jeg kan fange nogle fisk her i den her sø, som der er en af banansøerne. Så ja, lad os håbe, vi fanger en gede eller sådan noget som det. Og jeg starter med fisk med sådan en her sort orm, der lugter mega meget ost. Jeg ser, om fiskene kan lide det. Så ja, nu prøver jeg lige med en anden baitorm. Måske at den her er lidt for stor. Så ja, den er måske lige lidt for stor. Så nu prøver jeg lige at tage en af de andre baitorm. Se, det er dem her. Dem fangede jeg en med i går på 3. kast. Det er nok sådan det gode fodring så. Jeg har faktisk kun 3 tilbage. Dem skal jeg nok lige have købt lidt flere af, fordi de er mega gode, dem her. I hvert fald til de sådan mindre fisk, men også til lidt af de større. Så skal jeg lige have åbnet den her. Og de skal... Jeg vil anbefale de her bullshark. Nogen. Dem her bullshark nogen. Og selvom det er russisk, og man ikke kan finde så meget russisk bait på markedet mere på grund af det med krigen i Ukraine, så vil jeg stadig anbefale, hvis I kan få fat i det, fordi det er mega godt. I hvert fald til Punteg og søer. Og så lille tip, hvis man sådan skal ud og fange større fisk i en sø, så kan man tage sådan en blink her. Prøv at se her. Og så kan man sætte den på, eller sætte den ind i sådan her. Så står nogle bjælder sådan. Det kunne være godt til noget kystfiskeri eller sådan noget. Ej, der er måske lige lidt lys til kystfiskeri. Om sommeren i hvert fald. Skal jeg bare lige finde konen. Sådan. Så plejer jeg altid lige at køre den rundt en gang til, så når man kaster den, at den ikke rører af. Det kan den nogle gange. I hvert fald dem der sådan er brugt flere gange. Fordi man kan nemlig godt genbruge sådan en baitorm.
Ja, der er fisk. Der er fisk. Ja. Fuck. Der er fucking fisk. Ah, en aborre. Yes, man. Fuck, den er livlig. Hold op, mand. Prøv at se her. Jeg siger, de der baitorm der, de virker kraftigt. Prøv at se. En fucking aborre. Allerede på 3 kast. Prøv at se, hvor fin den er. Den er trods alt lille. Prøv lige at se. Og så har den de der fine pigge her. Prøv at se. Prøv at se her. Fandme flot den er. Og bare rolig jer derude. En aborrespigge er ikke giftig. Så skal den bare ud. Hold op. Så har jeg da fundet noget, som der tiltrænger fiskene. Vertifald aborre. Se her, nu prøver vi med sådan en her drejer, eller hvad den hedder. Og se om jeg kan fange en fisk med den. Den skulle være ret god til sådan nogle søer. Ja. Hold da kæft. Ja. Endnu en aborre. Fuck, man. Yes! Hold kæft, man. Den er stor, den her. I forhold til de andre. Hvad siger du? Prøv lige at se den her. Jeg fik et chok. Og se den her, hvor se hvor stor den er. Og se. Se, sådan en her basse, sådan en her spinner.
Okay. Vi fik fanget 2 fisk i dag, 2 aborrer. Så jeg synes, jeg var sådan ret godt. 2 aborrer. Altså, det er jo ikke en gede, men ja, men stadig. Og så hvis I gerne selv vil prøve sådan en fisk i en stor sø, så vil jeg anbefale sådan noget cirka 2 til 5 cm langt sådan baitorm, og så ellers så sådan nogle der spinner nogen. De der spinnerblink der, dem der se dem her der har sådan en her på. Det er også ret godt. Det var også den, jeg fangede den største aborre på i dag. Som der var cirka 15 cm eller sådan noget. Men så vil jeg ellers sige tak, for at se den her video. Hvis I vil se flere fiskevideoer, så gå lige ned og like og subscribe. Og så kan det være næste gang, så kan jeg få Nikolaj med, som der også er med her på kanalen. Men tak for at se den her video. Husk at like og subscribe, og vi ses. Jeg skal nok til at gå nu. Nu kommer køerne.